Hej, vi vil gerne belønne jer, vores spillere. Derfor har vi skabt Club Emerald, Club Gold og Club Diamond. Det er eksklusive klubber, hvor man får en masse fordele. Du kan kun blive medlem, hvis du er så heldig at modtage en invitation. I Club Emerald giver vi dig chancen for at opleve VIP-programmet og nogle af de mange fordele. Club Gold er dedikeret til vores loyale spillere. Hver måned giver vi dig eksklusive tilbud, og der er et team af folk dedikeret til at sørge for, at du får den bedste spiloplevelse. Club Diamond er for de meget loyale og seriøse spillere. Når man er medlem af Club Gold eller Club Diamond, så får man personlig service af sin egen personlige assistent, der hjælper dig med at få mest muligt ud af din spiloplevelse. Klubmedlemmer får et gratis, eksklusivt telefonnummer, så du kan komme i kontakt med vores VIP-koordinator. Man får også invitationer til specielle konkurrencer og bliver inviteret med til eksklusive ugentlige kampagner. Sidst men ikke mindst, så modtager man store kontante bonusser. At være en del af BingoShows.dk's VIP-program gør det endnu sjovere at spille online. Held og lykke. Vi ses på BingoShow.dk. Hos os får du mere sjov i hverdagen.